Nu har vi så hørt både en neutral politisk kommentator fortælle om, hvad vi skal stemme om i morgen, og en EU-ja siger. Så skal vi selvfølgelig også høre, hvad en EU-nej siger. Sådan en finder jeg i en lastbil mellem Esbjerg og Kolding. Her møder jeg nemlig Rune Christian Petersen, som er en af de få danske eksportchauffører, der er tilbage i transportbranchen. Igennem de sidste 25 år har han kørt Europas veje tynde, hvor han har fragtet gods i sin lastbil. Han har set en masse, både godt og skidt, og han er meget bekymret over udviklingen i Europa. Derfor stemmer han nej i morgen. Jeg har en dyb og indgående viden om alle de europæiske lande, og det jeg kan se, det er, at helt modsat det, som Rom-traktaten den siger, vi skal gøre i EU for at udvikle EU, så gør den det stik modsat. I stedet for at skabe den fred gennem samhandel, som den er beregnet på at gøre, så skaber den racisme, den skaber fascisme, den skaber undertrykkelse, det skaber fattigdom, og det er jo ikke det, der er planen. Og derfor er det projekt fuldstændig af sporet. Hvis EU det her var en hund, så var det blevet trukket om bag ved at skudt. Det er meget simpelt. Nu er det sådan, at vi på torsdag jo skal stemme om det her EU-retsforbehold, og jeg ved, at du er glødende nej-tilhænger. Hvorfor er det så vigtigt, at det bliver et nej? Det er ufattelig vigtigt, at det bliver et nej, fordi hvis vi overlader til den flok på Christiansborg at bestemme, hvad Danmark skal i fremtiden, så er der til enhver tid 140 glødende ja-tilhængere af EU. Og de vil bare i en vildskab afgive det hele til overstatsligt samarbejde. Og så vil vi reducere til noget, som ikke længere kan nå vores politikere. Fordi dem, der bestemmer, de sidder ikke længere i København. Nej, de sidder nede i Bruxelles eller Strasbourg, for den sags skyld. Og der har vi ikke nogen mulighed for at nå det. Men når nu du siger, at mindst de her 140 politikere er et eller andet sted glødende ja-tilhængere, så er der vel lidt andet om snakken om, at det slet ikke er så skidt, som du synes det er? Nej, det mener jeg absolut ikke, fordi nutidens politikere, det er en anden størrelse, end det var før i tiden. Før i tiden, der havde man mennesker som Erhard Jacobsen, der havde en vis form for integritet. En politiker, der man kan se det afbildet i Johansen også, at man var politiker, fordi man troede på det bedste for samfundet. En politiker i dag tror på det for det bedste af de fleste penge i hans egen lomme. Det er forskellen. De arbejder ikke for samfundet. De arbejder for sig selv. Og derfor så er de fløjtende ligeglade, fordi karrieremuligheden og pengene er større i EU, end de er i Danmark. Når man har været folketingspolitiker, så bliver man, når man har gjort sig fortjent, så bliver man flyttet over til EU-systemet i stedet for. Og så får man bare det dobbelte i løn. Og så er man fløjtende ligeglade med resten. Og det duer ikke. Det er vel en fed fidus? Det kan da godt være, at det er en fed fidus, men det er jo ikke det, der er samfundsudviklende. Det er samfundsnedbrydende. Og EU, det skal ikke være et projekt, der nedbryder vores samfund. Det skulle være et projekt, der udvikler vores samfund. Det har de haft 20 år til at bevise, og det er ikke lykkedes for dem endnu. Tværtimod, så går det bare stærkere og stærkere og stærkere ned ad bakke. Kan man stoppe noget, der ruller ned ad en bakke? Nej, det kan man ikke. Derfor så er vi nødt til at træde et skridt tilbage og sige, hallo. Vi skal ikke ned den der bjergside der, med den fart EU, de har på. Fordi vi har kørt sig selv helt ud over kanten. Prøv at se på Ungarn, Polen, Serbien, som har optagelsesstatus og andre steder. Hvad er det, der sker? Hvis vi går tilbage til 1930 og ser den samfundsudvikling, der var dengang, så gik man med skjorter og i en vis farve, skrårem og støvler. Det er man saftsus, man begyndte på at gøre derovre også igen. Er det sundt? Aha! Sverigesdemokraterne. Aha, jeg kan godt forstå, at de har vind i sejlene, men det er ikke noget sundhedstegn for samfundet, når ting udvikler sig på den måde. Og der skal vi slet ikke hen. Så siger man fra ja-siden, at der sker ikke noget, og vi skal være med i Europol det ene eller andet. Jamen hold. Europol, det er jo slet ikke det vigtige. Det vigtige, det er, at vi bevarer nærheden fra borgere til politikere, og er i stand til at tage telefonen og ringe til vores lokale politikere og sige, jamen ved du hvad, det der, det er jeg meget tilfreds med. Det må I lave om. Det er vores styrke i Danmark, at vi til enhver tid har kunnet omstille vores samfund. Vi har en rigtig god arbejdsmarkedsmodel. Hvis det bliver overladt til EU at bestemme, hvordan den skal se ud fremover, hvad tror du selv? Så bliver det løn efter fortjeneste. Løn efter fortjeneste. Det har vi jo set i USA, hvordan det er. $4 i timen på McDonald's. Eller rumænerne og bulgarerne her i Europa, der ligger til en løn på mellem 400-600 euro plus lidt diæter. Og så er han nomadeslave, udstationeret i Nordeuropa, bosiddende i Rumænien, Bulgarien eller Makedonien. Og så arbejder han her. Det har EU ikke været i stand til at styre det der. Som jeg sagde før, hvis EU havde været en hund, så var den blevet trukket bagom bag ved at skudt.
og derfor skal den skydes, og derfor skal det være et nej, fordi det retsforbehold, det sikrer, at det ikke kan løbe helt af sporet for Danmark. Men det kommer det til, hvis de 140 EU-lige politikere, de får muligheden for at sige ja. For så melder de os ind i det hele i en vildskab, og vi bliver aldrig spurgt. Og så har jeg jo søgt et svar på en ting. Og det er, hvis man stemmer ja, kan vi så nogensinde melde os ud af EU? Nej, det kan vi ikke. Hvorfor kan vi så ikke det? Nej, fordi så har vi overladt beslutningsprocessen til EU. Hvis vi gør det, så skal vi samle 1 million underskrifter for at få det på kommissionens dagsorden. I en lille bitte Danmark. Det får vi aldrig. Så nej, EU, det skal slagtes. Hvis der skal være noget, der hedder EU, så skal det døbes om til EF. Og så skal det være det europæiske fællesmarked. Og der skal skabet stå. Og længere skal den udvikling ikke. Men så er vi jo et eller andet sted tilbage i rødderne, for det var jo sådan, det hele det startede. Netop. Og det var jo en super god idé, at man laver nogle standarder for, at vi kan handle med hinanden, at vi kan krydse hinandens grænser, og at vi til rimelighed kan sælge vores produkter i hele Europa. Det er jo smart. Men en union, har du nogensinde hørt om en union, der har holdt? Jeg har ikke. Jeg har set et Europa, hvis man går tilbage i historien, da indtil EU blev skabt, der var der krig, ufred og det ene, anden 27. Men mens EU har eksisteret, der har der været rimelig fred i vores afdeling. EU er et fredensprojekt, men nu er de gået i gang med at udvide EU i en vildskab, hvor man optager bananrepublikker som Rumænien og Bulgarien for at have nogle billige lønslaver. Men det duer da ikke. De arbejder jo her. De er her hele tiden. Udstationeret. Og ligger og roer rundt på vores landeveje heroppe. De har hverken taget et kørekort, eller taget et førerbevis, eller taget et ADR-kursus eller noget. Det er noget, man køber. Det er et dokument, man køber på et regeringskontor, fordi det er korrupt. Vi kan da ikke bruge det til noget her, at folk ikke aner, hvordan de skal styre det køretøj, de sidder inde i. Det duer da ikke. Du er selv eksportchauffør, der har været der i mange år. Hvordan oplever du den kontrast mellem dig som uddannet chauffør, og så de her, der, som du selv siger, blot ligger og tuller rundt med nogle papirer, der er kommet i orden på korrupt vis? Jeg opfatter det som en katastrofe, fordi at hele vores fag, det er i færd med at blive afmonteret. Rent sagt. Vi er en meget lille gruppe tilbage i Danmark, der kører eksport. I 1996, der var vi mellem 10 og 14.000 eksportchauffører i Danmark. Og vi var mange, fordi vi var dygtige. Fordi vi kunne noget. Vi kunne levere til tiden. Vi kunne finde rundt i Europa. Og vi havde en god uddannelse. Vi var dygtige. Og vi var dygtigere end de andre. Og vi havde virkelig en stor rolle i europæisk transport som danske chauffører. Det var os, der lå at transportere godset rundt i Europa. Også imellem de andre lande. Ikke fordi vi var billigere end dem. Tværtom, vi var langt dyrere end de andre. Men fordi man kunne regne med, hvis det kom på en dansk bil, så var det der til tiden. Det har EU ødelagt. EU de har taget vores arbejdspladser og givet social hjælp til Østeuropa. Det er også fint nok som sådan, hvis bare de fik en løn, de kunne leve for. Men de er jo blevet gjort til slaver. Og det er da ikke værdigt. Det er da ikke udvikling. Det er da ikke fredskaben. Altså, tryk, det avler modtryk. Det er noget, som siger sig selv. Men når nu du har set så meget af Europa primært for landevejene, så burde du også et eller andet sted være en af dem, der siger, vi skal have lavet et langt bedre samarbejde, og dermed så også sige ja. Nej, fordi det er fint nok at samarbejde inden for visse rammer, og det dækker EF helt fint. Det europæiske fællesmarked, det var en god ramme at samarbejde under. Den europæiske union, det er et dødfødt projekt. Det er en køder, og det bliver aldrig andet end en køder. Køder, dem skyder man. Det er man nødt til. Hvis vi lige skal bruge de sidste par minutter her for at komme ind på igen, hvorfor det er så vigtigt for dig, at det bliver et nej på torsdag. Hvad vil du så sige? Så vil jeg sige, at Danmark, som vi kender det, det har en nærhed, en umiddelbarhed, en evne til at kunne omstille sig. Fordi de beslutningsprocesser, som vi har i Danmark, det er processer, hvor vi på et halvt års tid, der kan vi ændre vores lovgivning. Vi kan tilpasse os. Vi kan omstille os. Fra vi går i gang i Danmark med en problemstilling,
til vi har en udmøntet lov, som er gennemarbejdet. Og jo, det kan vi klare på 6 måneder. Det kan EU ikke klare på 20 år. Det er forskellen. Derfor skal det være nej. Hvordan vurderer du chancen for, at vi får et nej? For der er jo rigtig mange, der siger, at det skal vi altså sige ja til. Specielt politikerne, som du selv har været inde på herinde for de sidste 10-12 minutter. Jeg kan da godt forstå, at de plæderer for et ja. Fordi det er mennesker, som ikke lever med den virkelighed. De er blevet fjernet. De står og kigger ud af et andet vindue. De kigger op af karrierestigen. Mens alle andre, de ser den sociale derute lige foran sig. Slagteriarbejderne, eksportchaufførerne, byggearbejderne. Jamen hør, den københavnske metro, det er det største infrastrukturprojekt i dansk historie. Hvor mange danskere var det lige, der var der? 400. Og hvor mange udlændinge? 5.600. Og hvor mange ressourcer har vores fagforening måtte bruge på bare nogenlunde at prøve at skabe ordentlige forhold? Vi har brugt over 30 mand i fagbevægelsen. 30 mandere på det der, og 400 arbejdspladser. Det hænger ikke sammen.